Ja, hallo og velkommen tilbage til endnu en Claes Frank video, som I alle sammen elsker. Administrator, moderator og andre tilladelser på Roast Toast Discorden. I kender og elsker ham. Yes. I dag er temaets video, hvem er Romeo? Hvem er Romeo? I kender ham jo nok alle sammen godt fra diverse videoer, hvis det så lige kan virke. For eksempel mange 5M YouTubere. Noget kunne tyde på YouTube ikke gider virke. Men det er irrelevant. I kender den. Romeo. Altså, hvem er Romeo? Vi vil gerne vide det. Romeo der, især det også deroppe, Romeo på arbejde. Og titlen her, altså, det er Romeo det hele. Hvem er Romeo? Altså, hvem er han, og hvorfor er han altid på arbejde? Romeo på arbejde. Hvem er Romeo? Det er jo lidt et stort spørgsmål. Og det vil jeg prøve at besvare i den her video. Vi kan jo eventuelt starte med en Google-søgning. Hvem er Romeo? Romeo Montague er hovedpersonen i William Shakespeares tragedie. Men nej, han er ikke på arbejde så i Roast Toast videoen. Det må ikke være den. Det er nok en forkert Romeo. Romeo? Nej. Satans. Hvorfor er Romeo på arbejde? Nå, hvis vi kigger på de her videoer, så ligner det jo, at Romeo det er noget politinode. Så man kunne, hvis man er lidt fræk, så kunne man jo godt drage den parallel, at Romeo har med noget kriminalitet at gøre. Så derfor så googler vi, hvad hvis vi googler Romeo kartel, lampekartellet. Det er måske fordi vi googler den, der er ikke så meget. Romeo Cartel, Company's House. Nej, det må heller ikke være det. Der er noget der. Lobo Sonora Cartel. Hvem er Romeo? Er der en Romeo inde i Lobo Sonora Cartellet? Ja. Romeo. Eventually Louise and Romeo. De er nogen, der kæmper mod Kartel Romeo. Det kan være Seastar, han ved mere. Vi prøver lige at kontakte Seastar. Jeg efterforsker Romeo. Ved du noget om, hvem han er, og hvorfor han altid arbejder? Måske er han en slags mercenary, en håndlanger for folk. Det kan være, at han laver sådan noget assassination, snigmordsarbejde. Man ved det aldrig. Det var den forkerte browser. Whoops. Why is Romeo at work? Sidste han har skrevet. Hvad mener du? Det vil få konsekvenser. Kan Seastar sige mere? Det tror jeg ikke han kan. Vi må finde ud af det. Romeo is a dirtbag. Han er måske en nederen mercenary, en nederen kriminel. Spændende. Man kan jo sige, at spændingen stiger. Seastar har ikke mere at sige. Det var det irriterende. Lad os se, hvad skal vi gøre? Jeg kan spørge herinde. Der må være nogen, der ved noget. Ved den er.
Ja, altså Markus ville jo gerne svare, men altså, stoler vi på Markus? Det er jo hans videoer. Det tror jeg altså ikke. Jeg tror ikke, vi kan stole på ham. Han skal jo også passe på. Jeg tror Markus han arbejder for regeringen. Der må være noget der. Vi kan ikke stole på Markus eller regeringen. Hov, vi har fået en besked. Hvad er det? Hvem er ham? Det er der med Hockney. Han siger, at han har et billede af Romeo. På roasted toast. Jeg har ikke billedet fra ham. Satans. Så alt hvad vi har på at gå på det her billede. Lad os tage til Facebook og se om vi kan finde noget der. Ja, så er vi her. Som I kan se, så er jeg jo Claes Frank. Der er noget tatovering. Vi kan søge på Romeo. Jeg ved hvem det er. Jeg ved om man måske kunne kontakte ham på en måde. Ja, jeg ved hvem Romeo er. Romeo Miller? Nej, han ser ikke specielt mercenary. Mercenary. WXW Wrestling. Lad os prøve at se. Hvad sker? Nej. Det kan ikke være sandt. Det er Romeo. Romeo på arbejde. Der er nogen ved døren. Jeg må hellere gå ud og svare. Husk lige den her video sidste, du må ikke glemme mig. Farvel, tak for i dag. Jeg skal nok fortsætte i part 2 med hvem Romeo er. Jeg skal lige sørge. Oh fuck.